Jeg står her med dobbelt målscorer Hamse fra Holbergskolen. Hvordan oplevede du kampen? Ja, den var meget spændende. Ja, og hvordan oplevede du din mål? Det gør jeg normalt, så jeg ved ikke, hvordan jeg oplever det. Okay. Hvad har du af forventninger til resten af turneringen? Hvor langt håber du på at komme? Så langt som muligt. Det er i orden. Tillykke med sejren. Tak.